Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Billy Bee. Super flot støvlet, lavet i mørkebrun skind, som er præget, så det ligner slangeskind. Meget, meget fint lavet. God detalje med en slidsned her og guldnitter på siden. Hvis vi lige drejer den rundt, kan vi se, at der er lynlås på indersiden af støvlen, så meget nem at komme ind og ud. Indvendig lækkert blødt skindfor, så rar at have på. Støvlen rummer godt her i bredden, og der er ikke noget indvendigt, der nager, så ingen syninger eller noget, så den vil give sig rigtig godt, hvis man har en bred fod. Sålerne er lavet med lædersåler, så det er ikke lige dem, man skal have på i regnvejr, så husk lige det. Meget lækkert i øvrigt at gå på lædersåler, og heller ikke nær så varm som gummisåler. Hælen, der er halvdelen, er lavet i gummi, så man ikke slider den så hurtigt. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.